Hej YouTube, og i dag vil vi spille noget Prison. Hej YouTube. Okay, lad os komme i gang. I dag så skal vi dræbe en vagt, som der hedder Vinge. Som er lige blevet vagt, faktisk. Så han er faktisk ret noob. Så ham tror jeg, vi kan få lidt slag på, hvis vi er heldige. Så tror jeg bare, jeg lægger min herop. Som I kan se, så har vi spillet meget inde på den her server. Meget. Du har kopieret. Mås, har du fået det her din kiste, okay? Kan Mås, du får det her din kiste her. Det får det, og det her også. Det er nemlig rigtig godt. Okay, det. Og som I kan se, det her det er min kiste. Og alle de her, de er deling. Undtagen den her, det er Frederiks. Og det her, det er min. Som I kan se, så har jeg lidt pro. Nå, men skal vi prøve at nakke nogle vagter? Må jeg gerne låne en af dine rustninger? Vent, jeg skal se, nu har jeg fået fuld, jeg kan nemlig vent, jeg skal først lige lade orden i det her. Og som I kan se, så har vi fået en YouTube-celle, en YT-celle. Og så kan man, hvis I er søde, så må I godt droppe nogle ting til os her. Så vi kan hygge os lidt med det. Og så er der mange. Ham er Mikke, ham er vi gode venner med. Og så er der alle mulige celler, som man kan gå ind i, hvor de har glemt at lukke døren. Det er lidt dumt, det skal man se, de blander hash. Hashmugler. Og ja, det er ham der vagten, som vi skal nok. Flæk ham. Og så går han ind i sin celle, som man plejer. Den store hundi. Tror du lige at blive bange, bare fordi du tager din hakker frem? Næppe. Næppe. Jeg skriver serveradressen nede i beskrivelsen. Og husk at abonnere og like videoen, hvis I synes den er god. Og kommentere på, hvad vi ellers skal lave. Ja. Må jeg godt tage en af rustningerne? Vent lige, jeg skal først lige lade det her på mit sværd. Ja, ham er Vigge, han er lige herude. Han skulle bue efter. Han har taget sit gear på. Hvem? Vigge. Han er herude. Han er herude. Skal jeg lige spille smart over for ham? YOLO swag. Fuck. Run away. Nej, heller vi tager ikke noget på ud i krigen. Ikke til at starte med, det er løbet bare ud. Kom. Ja, Mars. Hey, jeg har lidt diamond shot til dig her. Du får bare det, du slås med. Svendborg. Svendborg, han er en gammel ven. Eller, nej, vi har lige fået ham som ven. Og det er ham, der er Mikke også. Det er Hult, Miknik. De er mega søde. Ja. Nogle små cute drenge. Som ikke har noget. Og Valdefi, han er også sød. Der er 5 minutter på serveren. Skal vi prøve at nakke ham der Vigge? Han har glemt at lukke sin dør. Vinge. Han har lige fanget mig. God damn. Hej. Nu er jeg fanget inde i hans lortecelle. Åbn din celle. Åbn. Åbn den. Okay, det er sådan det. Åbn. Tak. Og skal jeg lige være flabet over for ham der? Og han har diamondsvær i hånden, ham der. Prøv at se, når Vinge han kommer ud, så gør noget rigtig sjovt. Jeg lige forgiftet dem. Skal vi prøve at flække ham? Frederik. Skal vi sige, jeg tager normal gear-rustning på. Du kaster den på mig. Du tager jeg tager normal gear-rustning på, så tager du en opgraderet, så jagter han mig, så kommer du. Hvad? Frederik. Mælk. Jeg dør. Ja, okay, det gør vi. Okay.
Jeg dør nu, Frederik. Lort og pis. Nu er jeg mig, der ramte dig. Hvordan kan han skyde mig engang? Jeg har. Ja, han kan skyde ind for sin selv og så ud. Det er mega retarderet. Den er han. Nå, det var dig. Nu dør jeg. Du dør jo. Jeg har et halvt liv. Du dør. Ja, slå mig. Slå mig en gang. Okay. Nå, så gør jeg bare det. Skal vi lave en klan, Magnus? Bare han er ham. Skyd mig. Mm. Han slår mig uden grund. Jeg prøvede at slå ham, men det kunne jeg ikke. Der ligger mange ting. Dem nubber jeg. Nam. Tak for tingene. Det er dårligt. Nej, det giver jeg ved godt, hvad man kan til. Nej, men jeg tager bare normalt gear på. Jeg tager bare normalt. Okay. Frederik. Ja. Jeg går i krig med normal. Vi kan jo ikke videre, så kan man på en eller anden måde. Jo, kom nu. Du tager dit gode, jeg tager mit dårlige. Okay? Nej, han kan se, at vi går ud med det. Nej, fordi du... du står herinde imens. Så jeg er ham herover. Ja, jeg har noget til dig, Magnus. Nej. Ja. Du skal ikke spise det endnu. Jeg griner, jeg har stadig 2. Nej, men det er fordi jeg ikke fik det. Hvad? Det er fordi jeg ikke fik det. Nej, okay, jeg går vel sådan her. Han skriver noget om dig. Hvad skriver han? Jo, Frederik han har det. Jo, Frederik U0 har det. Skynd ud. Kom, vi går og flækker ham. Nej, vi danner team med ham, Vi skal have ham ud, så han ikke kan hoppe ind i sin celle. Ja. Ja, din hund. Spørgsmål hvad? Ja, din hund. Nej. YOLO swag. Nej, lad mig dræbe bedstabe. Han slog på mig. Tog du hans ting? Ja, jeg putter Giv den tilbage. Nej, vi har ikke brug for den. Jo, jeg har. Eller ja, det har. Nej, vi har. Vi har uendeligt ting. Så bare lad mig tage det. Ikke uendeligt, vi kan bare skaffe det. Fordi vi er så overpeget gode. Overpeget gode. Måns, skynd dig! Måns, han er her! Jamen, jeg skal bare lige have mad. What, han bukker? Mad. Ja. Han brokker helt vildt. Det er fordi han er en bok. Jeg lige prøve at gå ud, ikke så går han igen. Han er en bok. Ja. Så loader han er det er fordi han er inde i sin celle, Frederik. What, jeg kan gå ind i hans celle? What, jeg kan åbne alle celler. What? Ham er jeg lige gået ind i sin celle. Der skal jeg op. YOLO swag. Kommer ham der vinge ud? Han er tilbage lige før, så jeg kunne smadre alt og alt muligt. Hvor lang tid har vi filmet? Det tjekker jeg bagefter. Vi skal ikke filme for lang tid, så bliver det kedeligt. Ja, kommer du? Hallo, skriv team med ham. Ja. Jeg kan ikke fatte det. Læger. Han plukker efter mig. Fed dyr. Team. Vi teamer. Ej, du er tæt på.
team, din hundi. Bare ved med at spille sammen. Han skyder. Bagfra. Jamen, jeg tror også, hvis han løber lidt længere ud. Pluk ham. Nej. Jeg tager på. Hvor er det irriterende. Bagfra. Har den tilbageslag? Han bliver prøver at nakke os. Han hacker. Nej. Ja, hej. Eller han ødelægger helt server med alle de her pile, jo. Ja, det er mega irriterende. Bare ildpil over det hele. Jeg tager ham der. Han er pisse irriterende. Ja, man slår ham, jeg ikke har gjort det. Jeg så lad være. Jo, han slår mig hele tiden. Han har Han skader det meget. Ja, han har... jeg dør, ja. Hallo, han har slået mig. Ja, men hvis han ikke slår dig igen, så... Det er nu varmt, det der, man. Lad være, jeg dør. Så lad være med det der. Det er lige meget. Vi må gerne dræbe. Nå, jo, det er rigtigt. Vi er jo ikke player her. Nå jo, så slår vi bare løs på dem. What? Han der Svend Bro, han har en diamond block. Nak ham. Delbo! Jeg lige nakkede ham. Tilbud. Lol. Der er en, der hacker. Nå, sådan. Lol. Open! Du har skrevet aben. Det er lige meget. De fatter sig her bare siger. Vinke, han har ikke noget gear på. What? Tak. What? Han har en syg celle. Nå, han har bare lavet diamond blocks ud af den. Hvad har han lavet ud af hvad? Hallo, Magnus, kom over, så jeg kan åbne for dig. Er det her med Dian? Ja. Han åbner nu. Du skal ikke tage hans blokke. Nej. Jeg dør! Nå, kom. Jeg tager. What, han bukker vildt. Jeg har ikke lyst til at okay, når Vinge han kommer, så er vi klar til at dræbe ham. Okay? Jamen han teleporter sig så over i sin celle. Det kan man ikke. Ja, man kan. Nej. Fucking motherfucker. Hvad spændende hun? Damn. Sorry, jeg kom til at ramme dig. Sådan. What? Hvor er det der damme så fra? Jeg skulle aldrig have givet ham det der. Han må ikke engang have det der. Skal jeg prøve at se, om jeg kan lade den her? Hallo Frederik, vi mødes over i cellen. Frederik. Ja. Kommer du? Jeg er lige med at skrive sådan der. Jeg tror på, at vi sidder og skaffer med Andreas. Når Andreas ser det her, så bliver han sikkert mega sur af det er lige noget, Fordi vi er... Hvad skal de gøre ved det? Ja, vi er players. Hvorhenne? Han er heroppe.
Han er her. Dårlig noob. GG noob, man. Han holder shift. Nej, jeg gør han er ikke engang dernede. Fordi jeg kan se med X-Ray, han er ikke dernede. Tig stille. Fest abe. Så du... Du ramte mig. Hvor får han ikke når han gik derfra? Nå, men Frederik, kom. Lad os, vi runder den her episode af nu. Vi runder af herinde. Ja, kom. Så. Vi ses YouTube. Vi ses. Hej.